har modtaget deres brev, hvor de anmoder om enkestøtte. Uden deres mands dødsattest kan jeg desværre ikke imødekomme deres anmodning. Min mand forsvinder ikke bare. Karoline? Hvem er det? Jeg er hendes mand. Har du været? Så jeg har fået et nyt liv. Om forladelse. Verden er et frygteligt sted. Men vi bliver nødt til at tro på, at det ikke er sådan. Hvorfor skulle du hjælpe mig? Hvem skulle ellers gøre det? Hvad gjorde du med dit barn?